Jeg bliver i min forskning engageret af anvendelse af ny teknologi på den menneskelige krop, på at forstå kroppen og på at hjælpe patienter. Så det er helt konkret noget med at anvende elektronik og anvende IT og anvende matematik på at måle på mennesker og på at behandle mennesker. Mit navn er Ole Kæsler Andersen, og jeg er professor ved det sundhedsvidenskabelige fakultet og er i dagligdagen tilknyttet Center for Sansomotorisk Interaktion. Min forskning den fokuserer på forståelse af afværgerefleksen, vi har i rygmarven. Det er den refleks, som du oplever, når du rører ved et eller andet brændende varmt, så trækker du hånden til dig. Og den refleks den er jo naturligt forbundet med smertesystemet, så det vil sige, at vi forsker i at styre og forstå refleksen, så vi kan bruge den som et mål for følsomheden af smertesystemet. Det er ligesom den ene vinkel. Den anden vinkel det er jo også, at den refleks involverer en bevægelse. Og det vil sige, at vi kan også bruge den til at aktivere nogle muskler, som man måske ikke har kontrol over. Det kan fx være efter et slagtilfælde i hovedet, hvor du har halvsidig lammelse, og du kan ikke bevæge dine arme, og du kan ikke bevæge dine ben. Og der vil det under gang være rigtig vanskeligt at løfte benet, når du skal tage et skridt. Så bruger vi refleksen. Vi stimulerer elektrisk under foden, og så bøjer benet i hoften, og så bliver gangfunktionen en mulighed. Så det vi forsker i, det er at bruge den her refleks som en del af terapien, en del af genoptræningen, og naturligvis ikke noget, som man skal bruge som et hjælpemiddel, fordi den er jo som sagt forbundet med smerte. Ja, den lige frem det er selvfølgelig, at der er nogle patienter, der bliver bedre diagnostiseret, og der er nogle patienter, der bliver bedre behandlet. Derudover så har min forskning også givet anledning til, at vi har startet et lille selskab, Nordic Neurostim, som præcis tager teknologien fra laboratoriet på universitetet og ud til patienterne. Og det her firma har faktisk lige sat et produkt på markedet, Incedo hedder det, som nu bliver testet i apopleksipatienter over hele Danmark i de her dage.